5.000. Jeg har set for nylig, at hjemmevideoer er blevet mere populære end nogensinde. Ja, og det er jo de der super sjove videoer, hvor der bare kommer en eller anden mand på en cykel, og så vælter han bare, så det er bare... Det er super skægt. Ikke helt. Medmindre han kommer nøgen på cykel og vælter ind over sin kone, så vil det være samme hjemmevideo, som jeg lige talte om. Nå. Nej, vi snakker om hjemmevideoer, Anders, hvor man dyrker sex med sin kone, eller sin elskede, eller en eller anden, man har fundet på Daisy. Eller måske to, man har fundet på Daisy. Okay, dem kender jeg også godt. De er også sjove. Så nogle hjemmevideoer, hvor man lige filmer sig selv. Mm-hmm. Det er blevet mere populært end nogensinde. Og der er det jo sådan nærliggende at høre, Masha, har du lavet sådan en, eller 4, eller 3, 20? Altså, jeg har måske lavet en enkelt. Det skal da ikke komme helt udenom. Ja. Den ligger ikke på nettet, så kan jeg sige. Endnu, eller? Nej. Mit problem er lidt, fordi jeg er næsten lige gået fra min kæreste. Nå. Og den fik jeg netop ikke lige med. Videoen? Ja. Nå, jamen, så kommer den der jo. Nej, ja, men altså, det så håber vi skal bare jeg have fat i ham. Men jeg er heldig... Men... Ja, så det ikke bliver på et pay-site, for det hader jeg. Jeg kan godt lide, når de ligger der gratis. Jeg vil sige, mange af mine veninder har faktisk sagt til mig, at nu skulle jeg sørge for at få den med, men jeg er faktisk ikke sådan super bekymret for det. Fordi på videoen, der har jeg nemlig et maske på, så man kan ikke helt se, hvem jeg er. Og jeg ved godt, de siger, Masha, vi kender din stemme. Den er rimelig tydelig, hvis du først ligger der, og der kommer en masse ud af din mund. Men der er jeg så heldig, at jeg har også sådan en kugle i munden, så man kan hverken se mit ansigt eller høre min stemme. En gagball. Okay, vi skal have fat i den her video. Vi ringer til Mashas ekskæreste lige om lidt. 5.000. Med Masha Vang, Anders Stjernholm og Anders Bunde. I din radio fra 18. november.